Wow, super, se jer, så er jeg tilbage igen, igen med en ny gæst, og det er jo den kendte Mick Flink. Så velkommen til dig. Tak skal du have. Nå, jamen altså Mick, jeg har jo som sagt lavet flere ting sammen med dig, og nu er du på besøg igen, og igen i en ny vlog her. Vi har faktisk lavet en for ikke så lang tid også. Men nu skal vi snakke lidt om din barndom og tylejren og, og sådan lidt forskellige. Det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om. Ja, skulle du høre her? Da jeg var 6 år gammel, jeg havde nogle rigtig hippie forældre. Ja. Der blev jeg slæbt med op på tylejren. Ja. Ved du, hvad tylejren er? Altså, ja, det er sådan et sted, hvor de lever lidt tilbage i tiden nærmest, og så alting er lidt mere primitivt og sådan, du ved. Og der var jo også en, der var med i X-Factor, som også, jeg også har interviewet på et tidspunkt. Nu kan jeg som også havde været på tylejren. Ja, hun bor faktisk i tylejren den dag i dag, faktisk. Så, ja. Men dengang, der var det jo lige startet. De havde lige købt den her grund for 3.000. Kæmpe grund. 3.000 kroner? Det tror jeg. Det var i hvert fald ikke meget. Nej, okay. Og så 1970, der ville de så lave festival. Ja. Og gasolin og Burning Red Ivanhoe. Jamen alle beat bands dengang, de kom jo derop og spillede. Ja. Og vi skulle også deroppe. Min far, han spillede med et beatorkester, der hed Blue Sun dengang. Og vi pakkede Ford Anglian, og så kørte vi derop. Ja. Og alle voksne var nøgne, og havde langt hår og langt skæg. Ja, ja, okay. Også kvinderne. Nå, ja, det var ikke så dårligt, så jo. Det var ikke så dårligt. Og kvinder med skæg. Okay. Men det var mikro-makromad, det var stoffer, det var has, det var jordhuler, de boede i. Og, okay. Og jeg tror faktisk, jeg som 6-årig var den eneste på tylejren, der havde en lille badetrus på. Okay. Og en dag, hvor jeg står og kigger ned i jorden og leger med en lille sten, det var det eneste legetøj, man havde dengang. Ja. Der hører jeg noget ude i det fjerne, mm. og jeg kigger op, og jeg ser et nøgen menneske med langt hår og langt skæg løbe hen mod mig. Jeg tænker, det må være min mor. Ja. Eller, nej, det var min far. Og så råber han, jeg er Gud! Så kigger jeg ned ad mig selv, så tænker jeg, så er jeg et lille Jesus barn. Ja. Okay. Det var den historie. Ja, men det var da... det var også noget en lidt anderledes historie. Ja, okay. Men hvordan var det sådan på den der tylejre der, altså. Jamen, det er jo sådan meget primitivt, og folk de lever lidt ligesom... Jo, men du må regne med, der var ekstremt mange mennesker deroppe den sommer der. Det var den store sommer. Alle københavner kom fra, og det var der hippierne fandt sammen og fandt ud af, at de skulle lave Christiania. Og der var en flok københavner og jyder, der ville købe et sted i nær Aarhus og lave sådan et kollektiv. Det var der, vi flyttede ud senere. Det var faktisk Låsby Svendsen. Nå ja. Han var gået konkurs igen. Ja, igen. Ja. Og han havde sådan et stort forlystelsespark, hvor der boede en masse polakker, som arbejdede for ham. Men så var der zoologisk have, der var bowlingbane, restauranter og værksteder til at reparere gamle biler og hestehandel og alt muligt. Mm. Og han var gået konkurs, så det kunne de her hippier købe ret billigt. Ja, okay. Så vi flyttede ud i vi flyttede ind i bowlingbanen. Der fik vi lov til at bo. Så okay. Det var faktisk et stort rum. Vi skulle flytte alle de her bowlingbaner, og så havde vi et stort rum, og så begyndte vi at bygge op og lave toilet. Var det ikke kvindernes yndlingssted derinde? Bowlingbane. Ja, for der fik de lov at lege med kuglerne. Ah, det var lige en, der fik det. Det var en anden tid. Ja, det var en anden tid. Ja. Okay, nå. Jamen, det er jo en speciel verden, den der. Ja, det må altså, man sige. Og den der hippie-tid, altså, der var meget med stoffer og sådan noget. Altså, det var ikke særlig godt, jo. Stofferne? Ja. Altså, de var gode. De var mere rene, end de er i dag. Nå, de er mere rene, end de var der. Okay. Nå, okay. Jeg vil tænke bare, at folk de gik lidt rundt, og det er også noget med, at de eksperimenterer meget sådan seksuelt med hinanden. Og det var et problem. Det er min
Fordi det var nemlig... Det blev et problem, der var, fordi... Der var mange kernefamilier, som gik i opløsningen. Ja, fordi at der, så blev det jo... Så det kan godt være, at de synes, at... Ja, så var det mest mængde, der synes, det var sjovt. Og så kom der en masse jalousi med i det og sådan nogle ting. Ja. Så det gik lidt galt jo. Ja, det gjorde det. Ja. Men der var alligevel en del år der, som det var meget den der bevægelse. Ja. Med frihed og seksuelt og så videre. Ja. Hvad er det i dag, der minder om det? Det jamen altså, jeg tror jo også i dag, der er det jo... man kan vende rundt og sige, det er jo næsten... der er mange, som har svært ved at holde sammen på en familie i dag. Ja. Fordi at mange... nu er jeg ked af at sige det, men mange, især kvinder, har jo utroligt store krav til manden i dag, når man går på date jo. Nu ved jeg jo det selv, fordi jeg har selv været på mange dates, ikke? Ja. Og kvinderne, der er et eller andet, de har misforstået, fordi de siger jo, altså, så skal man jo ligesom have samme politisk holdning, og så skal man have samme livssyn, og så skal man være 1,80 høj, og så skal man også helst lige være på den der måde, og så skal man gå i det der tøj, og så skal man, du ved... Altså, de har så mange ting, så det bliver urealistisk, så man tænker, jamen de lever i en drømmeverden, hvor den mand findes jo ikke. Og så manden kan jo ikke engang nærmest have... Han kan jo ikke stille nogen krav, for så bliver det jo totalt umuligt. Ikke? Og det er jo sådan lidt den verden, vi lever i i dag. Og derfor tror jeg, at mange de går som singler i dag og leder efter noget, de alligevel aldrig finder. Det er i hvert fald sådan lidt min oplevelse. Det er måske sværere i dag, men... Ja. Det problem har jeg ikke. Eller, nej, det har du selvfølgelig ikke. Jeg gør jo bare alt, hvad hun siger. Så... det skal man også prøve med. Det skal man også prøve med det der. Det skal man prøve så med. Får man credit. Husk at slå toiletbrættet ned. Husk at købe blomsten en gang imellem. Men så er det jo der, hvor de kan gå hen og risikere, at du bliver kedelig. Jo. Yeah. Så gør du bare, hvad du siger. En kvinde skal jo helst kæmpe for manden og være bange for at miste ham. Det er jo der, hvor det bedst skal holde på en. Nu og ved mand, og manden, han skal også være ham, der siger, kom her, nu skal vi. Nu skal der bare trække i håret, ikke? Så, Jamen, det er rigtigt. Der er mange krav. Det er svært at være mand. Jamen, det er svært at være mand. Det er faktisk ret let at være kvinde i forhold til. De tror, de har det så svært, men de har det faktisk pisse let, jo. Tror jeg sgu ikke. Okay, jo, jeg kan godt sige dig på det der Tinder. De skal trække med os. Ja, men prøv at sige på det der Tinder. Jeg kan godt lige skal sige dig. Altså, hvis manden han får 10 likes, ikke, så er han jo virkelig, virkelig en super. Nå, mand, ja, det er rigtigt. Mens kvinderne, de får jo måske flere tusind likes. Altså, så de 10 kan jo simpelthen bare sidde tilbage. Men det er jo fordi vi mænd, vi er ret simple. ja. Men det er jo egentlig også meget godt. Er det ikke det? I stedet for, vi har jo ingen grund til at gøre tingene mere komplicerede end det er. Og jeg skal videre. Nå, jamen altså. Så tror jeg, at vi siger tak til Mick. Jeg tror ikke, Mick han tør at sige så meget mere. For han er bange for kronen, kigge med. Men kan I hygge jer derude? Vi ses en anden gang. Hej hej. Time keeping me up all night. I try to let it go, I don't know why.